For mig handler visuel identitet og sådan kunstnerisk æstetik rigtig meget om at bakke det musikalske op, og bakke historien op, bakke værket op, og også på en eller anden måde at kontrollere visuelt, hvad det er, du hiver frem af værket. Det kan være alt muligt forskelligt. For eksempel i den her Dirty Projectors-video, Cool Your Heart, som er sådan en helt vanvittig smuk video, synes jeg. Som, når man bare hører nummeret, så er det, sådan, det er også et vanvittigt godt nummer, men det har ligesom en stemning. Det er lidt mere sådan let, et let nummer, sådan et reggae-agtigt nummer. Og når man så ser videoen til, så bliver man virkelig grebet. Så bliver man hypnotiseret på en fuldstændig anden måde, og bliver suget ind i Dawns vidunderlige stemme, hvad det egentlig er, hun siger. Så det, for mig er det et sindssygt godt eksempel på, at man sådan, med det visuelle værktøj sådan, kan suge lytteren og sådan, publikummet et særligt sted hen i musikken. Det tænker jeg sindssygt meget over, og vil rigtig gerne lege meget med generelt i mit virke, sådan, også som kunstner. Noget andet, som jeg tænker ret meget over i forhold til æstetik, og som jeg synes Solange er et sindssygt godt eksempel på, det er sådan det her med at skabe rigtig meget plads i sit lydbillede gennem, hvad det er for nogle billeder, man sætter til. Som jeg synes, hun gør for eksempel i videoen Don't Touch My Hair fra hendes fantastiske plade Seat at the Table, hvor det virkelig er sådan, det er nogle rolige billeder, og det er sådan nogle langsomme zooms, og det er, hun står stille, og det er bare med til at yderligere gøre plads til at høre, hvad der er, hun siger, og gøre plads til at høre, hvad der er, musikken siger. Så det er på en eller anden måde et andet værktøj i at folde musikken ud, ud over arrangement og ud over tekst, på en eller anden måde lad det visuelt være med til at servere det, du har skrevet på en helt anden måde. Det synes jeg er mega sejt og mega interessant. Noget, jeg tænker meget over sådan i forhold til sådan at arbejde med musik og i en kreativ proces, det er på en eller anden måde det der med, og det, jeg allerbedst kan lide ved en kreativ proces, det er, når man begynder at sidde og arbejde med musikken, og hvis jeg skal sidde og skrive en sang, så får det ret pludseligt sit eget liv. Så bliver det pludselig en fornemmelse af, at det er en organisme i sig selv, som man på en eller anden måde bare skal passe og pleje, og sørge for sådan nogenlunde gå den rigtige vej, men det, man har ikke 100% kontrol over det. Så det er noget med at finde ud af, virkelig at mærke efter, og så sende det afsted. Og i sommer, eller sidste sommer, der så jeg en udstilling af en hollandsk kunstner, der hedder Nick Stør, jeg tror nok, det er sådan, man udtaler hans navn, som laver sådan en installation eller en udstilling, hvor han, siden han var barn, har arbejdet med at finde stens balancepunkter. Så han rører ved dem i sådan timevis, og så pludselig så kan han, så, det er som om de bliver helt bløde i hans hænder, og han kan fornemme deres balancepunkt på sådan en helt overnaturlig måde. Og så laver han de vildeste stenskulpturer, hvor det er så svært ikke at forstå, eller svært at forstå, at han ikke har limet dem sammen. Og det var vildt inspirerende for mig at se. Fordi det på en eller anden måde er et virkelig godt billede på, hvad det er, man også skal kunne som sangskriver og musiker. På en eller anden måde virkelig at mærke, hvad er det for et stykke materie, jeg har med at gøre. Også selvom det bare er musik, der i virkeligheden ikke har nogen fysisk form. Altså sådan, hvad er det, jeg har med at gøre? Hvordan kommer det til at stå fuldstændig i balance? Så det bliver sådan helt breathtaking for dem, der skal lytte og se eller sådan. Og det er bare, det synes jeg virkelig var en fantastisk udstilling, og virkelig var med til sådan at rykke mit syn på at skrive sange. Et af mine helt store barndoms- og ungdomsidoler, og i virkeligheden også et af mine nuværende idoler, ekstremt meget, det er den mexicanske kunstner Frida Kahlo, som har på en eller anden måde været sådan de eneste kunst, hendes værker har været de eneste sådan rigtige kunst, der har været repræsenteret i mit barndomshjem på den der måde. Som i så høj grad i hvert fald, og de eneste kunstbøger, jeg har læst, også som barn, på en eller anden måde var det univers, der fangede mig vanvittigt meget. Og hele hendes, både hendes stil, men også hendes måde at fremstille sig selv, så
åbent og virkelig råt for usødet på en eller anden måde, har været meget, meget inspirerende for mig. Også som kvinde i musikbranchen, og som kvinde generelt i verden på en eller anden måde. Det med, at hun laver portrætter, der bare er, hun kigger på sig selv i et spejl, og så gengiver, hvad hun ser. Og hun er selvfølgelig også farvet af, hvad hun føler, hvad hun oplever og sådan noget. Men det der med virkelig bare sådan at acceptere, hvordan ens selvportræt er. Hvad det ser ud, når hun kigger på sig selv i spejlet og maler det. Det synes jeg er vanvittigt inspirerende for mig. Og er en stor del af både, hvordan jeg tænker, når jeg laver musikken, men også især, når jeg fremfører den til koncerter. Virkelig at tabe ind i en grundlæggende selvaccept og en grundlæggende sådan, ro med, at det, jeg kommer med, det er det, jeg kan komme med. Og det er til dem, der får noget af det. Og dem, der ikke forstår det, det er ikke til dem. Altså at have fuldstændig ro med det. Og det for hende, for mig har hun virkelig været, og er stadig simpelthen en sådan en grundkilde til det, hvor hvis jeg kan blive sådan, hvis jeg kan ryge ud af det, hvis jeg kan blive mega i tvivl om sådan, om det er godt det jeg laver, om jeg overhovedet, om det nytter noget at jeg findes, eller sådan, nogle gange kan man godt blive sådan helt kørt op i sit eget hoved, så hjælper det virkelig for mig at kigge på hendes ting. Nogle gange maler jeg også bare sådan hendes portrætter af selv. Altså på en eller anden måde virkelig at drikke lidt af Frida-kilden kan gøre kæmpe stor forskel for mig. Og hele hendes meget farverige visuelle univers er også en stor, stor inspiration for mig. Altså det der med virkelig sådan, og også hele hendes stolthed omkring hendes kultur. Altså der er virkelig mange ting, som er en, sådan, er en direkte inspiration for mig. Som JADA og som Emilie, men især som JADA. Altså, en, jeg elsker vanvittigt meget, en kunstner, som jeg er helt sådan fangirl, ligesom alle mulige andre er, det er Rihanna. Som jeg både musikalsk er vanvittigt inspireret af, men især visuelt på en måde, fordi hun også er, hun er en helt anden type, men der er også helt klart en Rihanna-kilde at drikke af for mig, ikke? En fuldstændig grineren, sådan iskold dame. Brandvarm dame på samme tid også, ikke? Sådan en, der virkelig bare gør tingene på sin egen måde. Og er sindssygt i kontakt med sine sådan, super lækre seksuelle sider, og sådan, virkelig bare giver en gas. Og sådan. Det er også en virkelig vigtig del af det for mig, på en eller anden måde. Og sådan, tabe ind i sin kvindelighed på den måde. For det er en helt anden form for kvindelighed, end Frida Kahlo repræsenterer. Men også sådan rent praktisk i forhold til sådan tøj. Der er Rihanna simpelthen bare en evig inspiration for mig. Jeg synes, hun gør det sindssygt godt. Jeg synes, hun er så lækker, så smuk. Så griner hun i sit tøjvalg. Altså sådan helt iskold med, hvad andre tænker. Det er fedt. Det er fedt for, måske også især for sådan en dansk pige som mig. Og se, der bare en, der sådan gør det, hun har lyst til. Ryster sin røv, hvis det er det. Dejligt at se. Og generelt så var work-videoen bare også en kæmpe inspiration til den musikvideo, jeg har lavet, der hedder Sure. Hele den der sådan lidt sovekammeragtig og samtidig forholdsvis sådan neutral, men lidt intime stemning, der er, især i video nummer 2. Sindssygt sejt, synes jeg. At de bare hygger sig og sådan synger lidt til hinanden og sådan noget. Mega fedt. I forhold til live, der er noget af det, jeg har været allermest inspireret af. Det har været Talking Heads. I den her video, Live During Wartime, der synes jeg noget af det sejeste, det ligesom også er på en eller anden måde, virker det som om, at David Byron, jeg er lidt i tvivl om, hvordan man udtaler hans navn, men forsangeren i hvert fald, han virker virkelig som en, der bare sådan at gøre det, han bliver fortalt af musikken, han skal gøre. Og han bliver, det virker sådan ret mediumagtigt på en eller anden måde, at han bare sådan, så laver ham og hele bandet høje knæløft i 10 minutter i træk, mens de spiller og synger det her nummer, og sådan, det må være vanvittigt hårdt. Og de fortrækker bare ikke en mine. Det virker virkelig, som om der er sådan en eller anden sådan guddommelig kraft, der bare sådan fortæller dem, og nu er det knæløft, og så må de gøre det. Og sådan er det. Og det er det, musikken skal, og det kan de ikke gå på kompromis med.
Det tænker jeg super meget over, også i forhold til mine koncerter. Den sidste, det er en video med en flamingosangerinde, der hedder Carmen Amaya. Som er, det er en video fra 1963, som var helt fantastisk, synes jeg. Jeg har været meget optaget af flamingomusik, og sådan, generelt er jeg meget inspireret af folkemusik og verdensmusik generelt, og så vokset op med det. Der er helt klart også en musikalsk inspiration her, men primært en visuel, fordi at det musik også kan, det er virkelig at fortælle historier og bakke det op visuelt. Og det, der sker i videoen her, det er ligesom, at jeg forstår ikke, hvad hun synger. Det er et andet sprog. Hun udtrykker så meget med sin klap, hun udtrykker så meget med sin dans, og hun laver sådan noget grinerende fingerspil, der ser vanvittigt ud. Og hele publikum, altså alle dem, der lytter, de er der kun for at bakke hende op. Det er så funktionalistisk på en eller anden måde. Hun er der for at give publikum noget, men hun er der helt klart også for at komme ud med noget, ikke? Og publikum står der bare og klapper alt, hvad de overhovedet har lært, og sådan bakker fuldstændig op. Og det er virkelig en stemning, jeg oplever også til mine egne koncerter i bandet, og som jeg sætter højt, at vi skal have frem, at de ikke bare er der for at spille noget musik, de er der for at bakke det musik op, vi laver sammen. Og det er helt kompromisløst, og det er dødsens alvorligt. Det er ikke for sjov, vi står der. Og det repræsenterer den her video rigtig meget for mig, at sådan, det er jo alt muligt, det er også sjovt, men det er også virkelig, virkelig alvorligt, og det er de store, store følelser, og det gælder fandme om at gøre det 100%. Det synes jeg virkelig, hun kan, Carmen og Maja der, især den her video. Generelt de tanker, jeg gør mig om visuel æstetik, handler meget om netop at bruge de værktøjer, der ligger foran mig til at, som jeg også sagde i starten, altså på en eller anden måde virkelig udfolde værkerne. Og det er en meget, meget bred palet, jeg gør brug af. Og det er meget, meget forskelligt, hvor jeg får inspirationen fra. Og det er også, fordi historierne er forskellige, og musikken er forskellig, arrangementerne er forskellige. Og det er virkelig noget med at tage det alvorligt, og bruge de værktøjer, der virkelig får hvert værk til at åbne sig endnu mere op, og få historierne til at stå endnu tydeligere.